Og så er du fraskilt, kan jeg forstå? Jeg er blevet skilt, ja. Hvornår blev du det egentlig? Jamen altså, hvornår gik papirene i orden, det kan jeg egentlig ikke huske, men slut februar. Okay, så det er i år simpelthen, ja. Og hvordan har du det med det? Jamen altså, det er jo ingen hemmelighed, og det er jo pisse svært, ja. Og en svær situation at stå i, uanset hvor godt man har det samme, for vi er stadig rigtig gode venner, og der er ikke noget drama. Men har bare besluttet, at vi vil blive bedre som mor og far fra sig. Okay. Altså hver for sig, ikke? Så, når hver for sig? Ja, ja, ja. I har to børn, altså? Vi har to børn, ja. Nora Halby, ja. Ja. Og så du bor sammen med børnene, eller hvordan har I ordnet det? Ja, altså lige nu der har vi stadig basen i vores fælles hus, og så flytter min eks og jeg ud en uge ad gangen. Nå, på den måde gør I det? Ej, kan det, er det en smart måde at gøre det på? Det er smart for børnene, vil jeg sige. Okay, ja. Det er hårdt for os. Ja. At skulle pakke hele tiden, ikke? Og være På farten, ja, ja. Og være afsted hele tiden, men jeg synes, det giver mest ro omkring børnene, ja. Og det er jo ikke deres beslutning, så vi har det sådan lidt, at det har vi valgt at gøre sådan. Ja, ja. Ja. Og hvad skal der ellers ske noget spændende, Katrine, her, rent karrieremæssigt, tænker jeg, arbejdsmæssigt? Jamen altså, lige nu der tæller jeg lidt ned til noget sommerferie snart. Ja, det skal vi lige huske her med. Og så tror jeg, der skal lidt ro på. Jeg kan godt mærke, at jeg har haft rigtig meget at se til. Ja. Så jeg tror, at det bliver godt at kunne holde sommerferie, ja. Og lige kunne bearbejde nogle ting. Selvfølgelig. Ja. Har I nogle planer? Har du nogle planer? Ikke endnu, nej. Nej. Nej.